tænker ikke på dem, der skal have billedet. Jeg tænker, det er, altså, det er min frihed. Jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til. Det er lige så godt som sex, altså. Det er det. Altså, man kan kaste sig helt ind i det, og man glemmer alt. Det er det bedste, det er det. Og så er det også utroligt, at man med en pensel og et lærred kan skabe sine egne problemer. Det er sådan en kamp hele tiden, når man maler godt, dårligt, sort, hvid. Hvad farver skal der på, osv. osv. Og det synes jeg er ret fascinerende, det der, at man faktisk skaber sin eget helvede og sin eget paradis. Ikke? Det kan jeg godt lide. Og man glemmer det også igen, ikke? Profit eller passion. Altså, kan man kalde det profit-passion? Det kunne man jo godt. Det er passion først og fremmest, ikke? Altså, man maler ikke, fordi man bliver rig af det på den måde, men det er en frihed. Det er en kæmpe frihed. Og det er et liv, som jeg har valgt at leve. Og så tænker man først ikke på profitten. Men det er fantastisk, når folk køber et billede, fordi så kan jeg rejse, og så kan jeg, ja, så kan jeg drikke god vin og spille fandango. Altså, så det kan jeg godt lide. Men det er passionen for arbejdet, det er det, der driver det. Ellers kan, jeg tror ikke, det kan lade sig gøre ellers. Det tror jeg faktisk ikke. Så det er profitpassion. Det kan man godt kalde det.